Der skrives testamente, og 5.000 år gamle hemmeligheder videregives til vor tid. Eskild døde for 830 år siden. Han var en af de 9 mestre, og som loyal mester beskyttede han hemmelighederne lige til sin død. Men Eskild var overbevist om, at han var udset til at være den, der skulle røbe hemmelighederne for de udvalgte. I overensstemmelse med Eskilds ønske har vi, de 9 mestre, derfor bevaret og bevogtet testamentet gennem de 830 år, der er gået. Nu kan testamentet efter Eskilds ønske gives videre til jer, de udvalgte. Eskilds testamente er blevet spredt ud over hele Bornholm. Der er 24 kapitler, der er 24 forskellige steder, og der er 24 forskellige opgaver. Find og løs opgaverne trin for trin, og der vil langsomt dukke en gåde op for jer. I vil blive guidet videre på jeres kommende, farefulde og vanskelige rejse ved hjælp af testamentet. Men I vil kun finde en del af testamentet ved hvert sted af de farefulde gemmesteder, som vi, de 9 mestre, har udvalgt og plottet ind på jeres skattekort. Pas på de magtfulde fjender af lyset, som I risikerer at møde ved de udvalgte porte. Vogt jer for dem. Eskild har fremhævet nogle bogstaver i sit testamente. Når de hemmelige bogstaver sættes sammen i en ganske bestemt rækkefølge, fremkommer svaret på gåden. For at kunne læse testamentet i sin helhed, skal alle kapitlerne findes og samles. En kodelabyrint vil vise dig vejen til skatten og den 5.000 år gamle hemmelighed. Eskild og hans testamente vil føre ud på en farefuld vandring. En vandring, der når hele Bornholm rundt. Følg sporet, og 24 poster og opgaver ligger nu åbne for jer. Skattejagten er for hele familien. Nemme opgaver for de mindste, lidt sværere opgaver for de større, og sidst, men ikke mindst, er der de forsvundne kapitler af Eskilds testamente, hvis indhold appellerer til de større familiemedlemmer. Turen rundt tager typisk 2 til 5 dage og kan foretages på cykel, i bil eller med offentlige busser. Vær opmærksom på, at man kan købe en speciel skattejagtbusbillet. Når du har købt skattejagten, har du samtidig betalt entré til Bornholms Museum, Grønbæks Gård, Oluf Høst Museet, Hammershus-udstillingen og Bornholms Middelaldercenter. Vælg Skattejagt Bornholm, og I vil sammen få en oplevelse i